Denne gang er vi kommet til Solliden Ånderbækshult ved Marks Kommune, Vestre Götalands län, ca. 190 km fra Helsingborg. Vi er 245 fra Malmø. Der er ca. 80 km til Göteborg. 58 fra både Borås og Kungsbacka. 50 til Varberg. Der er 30 km cirka til Ullared og GK's indkøbscenter, der jo er meget berømt shopping, hvor folk valfarter langvejs fra for at købe ind billigt der. Der er 24 til Kinna by og Marks Golfklub, hvis man har den slags lyster. 75 til Isaberg Mountain Resort, hvis man vil lidt mere seriøst på ski, og der er også masser af sommeraktiviteter der. 10 km til en fantastisk flotte sø, der hedder Tolken, og Hyltenes Kulles naturreservat. Og så er der 300 meter til Store Barnasjø, der ligger lige nede i udsigten der. Der er lidt buskads imellem, som man nu kunne vælge at tynde ud i, hvis vi lige kommer op her på terrassen. Så er der jo en enestående smuk udsigt heroppe fra bakketoppen. Masser af lys og luft og sol. En enkelt genbo, som man kan se på den anden side. En gård, der har dyr gående. Så det er et aktivt landbrug, men de kan jo så også holde lidt øje med stedet. Men sådan en udsigt er jo ikke hverdagskost, må man sige. Og cirka 300 meter derned, som sagt, man kan godt lige komme ned til en lille bådplads på den her side af søen. Og på den anden side af søen skulle der være en badebro, som man også kan hoppe i der. Og der er jo masser af søer, større og mindre, i nærheden, hvis man ikke vil holde sig til det nærmeste. Grunden her, den er 1060 kvadratmeter, så ikke kæmpe stor, men der er jo allemandsret til det hele udenom også, og ikke så meget, der skal passes. Rigtig, rigtig smuk beliggenhed, og huset er en Vesco-stuga fra 1972, lige omkring 50 kvadratmeter, plus en 8-10 kvadratmeters overdækket terrasse og nogenlunde lige stor ikke overdækket terrasse, så man kan flytte rundt med solen, som man nu har lyst til, ud fra vejr og vind. Så hvis vi lige går videre rundt her på bagsiden, vi er jo pænt højt oppe, det er et rigtig kuperet område, så man mærker virkelig, at man er kommet til Sverige. Så er vi lige på bagsiden, og der er nogle klipper, der stikker frem her. Det er jo ret fedt at se. Huset, som sagt, de der cirka 50, så er sådan en lille indbygget teknikrum, kan vi jo lige tage, når vi lige passerer. Og der er jo så vandvarmer, har vi der. Tryktank, og så vandpumpe osv. sidder jo nede i brønden. For der blev lavet en ny vandboring 2004. Vandet indeholder lidt okker, så der burde egentlig sættes et filter på. Nuværende ejer har ikke drukket det, men bruger det til alt andet. Det er ikke spor farligt, men det har en lille bismag af okker, så det må man så enten leve med eller sætte filter på. Afløbet er nyere, der er i hvert fald ny infiltration, og afløbstanken der er også ny. Infiltrationen går ned der, man kan se, der er et par plastikrør, der stikker op nede ved egetræet. Så det er fra 2021, så det er der også styr på. Gæstehus på de der 9,9 kvadratmeter, klassisk frigebod med betontegltag. Der er ikke strøm trukket herind, men det kan man jo gøre med forlængerledning. Men det er et fint, udmærket gæstehus. Plads til et par sovepladser, vinylgulv, brystpanel på væggen, træpanel i loftet. Så der er lige et par ekstra sovepladser til, når man har brug for det. Og samme udsigt byder det sig på her. Så er der lidt inspektionslem, så man kan komme ned under i krybegrunden og inspektere. Når det ligger på den her måde så højt og jordens grundene væk fra huset, så mistænker jeg ikke, at der er nogen problemer nedenunder. Det burde drænere væk af sig selv. Men der er i hvert fald ståltag på hovedhuset, betontegl som sagt på gæstehuset. Hæderligt, pænt, malet, fint i stand. Der er ikke noget, der skal gøres på kort sigt. Indvendigt er der lidt kosmetik, man kunne vælge at gøre. Der er jo vinyl på gulvene og sådan nogle ting, og brusenichen har lidt ældre vinyl. Men det er sådan noget, man kan gøre. Det er ikke noget, der skal gøres. De tekniske installationer er i orden, og beliggenheden er mere end i orden, må man sige. Så det var lige den udvendige kig. Skal vi selvfølgelig op med dronen bagefter, men tager lige det indvendige først.
Så har vi lige kigget indenfor i solliden til en lille entré. Vinyl på gulvet. Det er sådan brystpanelslignende på væggene. Og så er der en lidt anderledes løsning med bruseren her separat, direkte fra gangen. Der er vådrumsvinyl på gulv og vægge, men den er begyndt at bule lidt, som man kan se. Men det ser stadigvæk fint nok ud, så der er ikke noget galt med funktionen. Men kosmetikken er jo ikke helt optimal. Afløbet, som jeg sagde udvendigt, er i orden. Opdateret her 2021. Boret vandbrønd, så det løber heller ikke tør. Og så er der toiletafdelingen her. Der er et kæmpe spejl, som kan dårligt undgå at filme sig selv. Men der er WC, og der er håndvask, og der er sådan et lille skab. Så der er, hvad der skal være. Også vinyl her. Elvarme. Som altid, så anbefaler jeg jo, at man opdaterer med en luftvarmepumpe. Det vil jo gøre enkel opvarmning billigere, og så er der så også gode muligheder for at fjernstyre den. Så er vi inde i selve huset. Det er jo så køkken, spisekøkkenafdelingen her. Dejlig spiseplads med strålende udsigt herfra. Brystpanel her i det lige hjørne der. Fliser på væggen ovenover vasken. Vinyl på gulvet. Gips i lofterne. Sådan en lille toplade elkomfur. Vask, skabe, emhætte. Køleskab ovenover her gemmer sig installationer. Der er lige blevet skiftet målerskab ud, men det er jo de gamle porcelænssikringer, så det kommer man jo vælge at sætte HFI-relæ på eller lignende, hvis man vil det. Så er der værelse nummer 1, Samme stil, vinyl på gulvet, to enkeltsenge, gips i loftet. Ikke kæmpe stort, men det behøver heller ikke at være. Det er helt i orden, som det er. Så går vi lige rundt om hjørnet her, så er der jo så lille fadebord, skærferi. Der er vi der. Plads til diverse ting. Godt at have. Så er der næste værelse. En køjeseng. Der er en lille plamage op. Jeg ved ikke, om der har været lidt fugt, der er kommet ind, inden man skiftede taget. Det kunne være. Men der er vinyl på gulvet. Køjeseng. Fiber er installeret i huset og indbygget garderober der. Koblet dobbeltglasruder over det meste. Jeg tror, der er et vindue i den modsatte gavl, der er skiftet til en termorude, og det kunne man selvfølgelig tage og fortsætte med, hvis man ville. Så er der stuen. Rigtig fint trægulv, træpanel i loftet. Dejlig lys, masser af lysindfald fra udsigtssiden. Brændeovn har vi der. Gå ud fra, at den er løbende inspekteret og godkendt. Det får selvfølgelig lige undersøgt nærmere og bekræftet. Udsigt over engene til den ene side. Udsigt over sø og landskab til den anden side der. Så det er jo rigtig fedt. Et lounging sædeplads der. Døren ud direkte til den overdækkede del af terrassen. Og så er der sofaarrangement lige der. Der kunne man jo også lave sovesofa eller noget, hvis man synes, man har brug for endnu flere pladser. Så det er ikke kæmpe stort, men der er alligevel to soveværelser. Stue, køkken, badeværelse. Så der er, hvad der skal være. Men det var den indvendige tur, så flyver vi op med dronen og ned til søen.